Tak Jonas og Lasse for, at I vil tage imod mig. Fordi jeg har en tradition for at lave en sommerhilsen. Egentlig så sad jeg og tænkte, kan jeg vide, hvad der skal til, for at det kan blive interessant at dele med hinanden her i DR. Hvis man sådan skal kode det ned til en enkelt ting, så har vi snakket meget om det her med følelser. Det man kan sige om sociale medier, det er, at det er den måde, vi interagerer med indholdet, der gør, at det bliver spredt. Og det gør vi kun, hvis det vækker en eller anden følelse. Og ja, nu arbejder jeg med P3, og rigtig tit er det humoren, der skal aktivere indholdet der. Men det kan altså lige så fint være noget, der er mega fascinerende, eller rørende, eller på anden måde lægge op til debat. Så hvis jeg skal lave en god sommerhilsen, så skal jeg både være autentisk, jeg skal være skarp og præcis og lidt afkodelig. Jeg skal også gerne have lidt humor med, og så vil jeg få kontant feedback om det der, det du har. Det får vi at se, om lykkes. Det er høje krav. Se om jeg kan lykkes med det. Ja. Velkommen Maria og Inge. Tak for det. Jeg har taget futter med til jer. Nå. Jeg synes næsten lige, I skal have nogen på. Hvad for nogen vil du have? Fordi det skal være lidt hyggeligt. Vil du have dem her? Jeg tager dem her. Det er sådan nogle rigtig bedstefarsutter. Har du også slumretæpper? Ja, det burde jeg faktisk have. Det burde jeg faktisk have. Nu skal I se det første her. That's why we started the Adopted Den Foundation. We need to find a place for foodie. His family never visit. The first audience have already arrived. Så kan vi lære lidt alle sammen, ikke? Om at få lidt perspektiv på tingene. Ja. Jeg ved godt det der, når man ikke må grine. Ikke? Nej, det er sådan et... Du har et fraklip, eller hvad? Ja, det er et fraklip. Og der Det kan blive brugt til nytår. Ej ja, det er... Og ved du, hvad der kommer nu? Jeg har set indslaget i 21 søndag, det er fantastisk. Det er fantastisk. Men det er sjovt at se, at man bruger de sociale medier på at brede det endnu mere ud. Ja. Fordi det er så vigtigt, det han siger. Ja, det er også meget fedt at se noget, der gik lidt i maven, uden at det var sjovt, ikke? For jo, det var det er det, jeg mener med det nemlig. Jeg ved ikke, om det er grund til. Vil du have lidt noget? Det er så fint. Jeg hedder Nikolaj, og jeg er voksen baby, og det vil sige, når jeg har fri, så kan jeg godt lide at have ble på. Herinde har jeg en babyværelse, og her har jeg min dejlige store trammeseng. Den her er faktisk... Det, jeg synes, DR3 har været så fantastisk dygtige til, det er at tage fat i tabuer. Ja. Og behandle det på en værdig måde. Ja. Nu skal vi have ro. Jeg sidder og prøver at tænke over, hvordan jeg kan gøre min samfundssatiriske public service quiz endnu mere seværdig. Og det er også nu snart før. Den har jeg faktisk set før. Ja, den er sjov, ikke? Ja. Er den værd at dele? Den er værd at dele. Jeg synes, det med mig var det bedste. Men det synes det synes I også. Ja, er vi enige om det? Det er vi enige om. Vi har ikke voteret, men det var sjovt. Ja, vi to synes det, og så er du nedstemt. Men det er mig, der bestemmer. Ja, og pis.